børstik her. Hvad bestiller de her? Tja, jeg kunne da ikke bare lade min bedste kunde drukne, vel? Sig sandheden, tak. Hvor er Rup? Jeg har ikke set ham. Vi må hellere dele os og lede efter ham i begge retninger. Kunden har altid ret. Rip, du kommer have børstik her. Rap, kom med mig. Hvis der er sket klik noget til, giver jeg aldrig mig selv. Pas på, for fælden smækker. Hvis du ikke straks fortrænger. Pas på, for fælden smækker. Hvis du ikke straks fortrænger. Kommer varmt dag med vores knitrende ild. Så snart du er tør og veltilladet, ryger du tilbage i havet. For ingen skal os overfuse. For at komme her og snuse. Om turistrejsende eller søens mand. Ryger du i iskolde vand. Goddag, de damer. Damer! Jeg har nogle fantastiske tilbud til jer. Fantastiske. Hvad kan sådan en fremmed som dig her tilbyde 3 hekse? Fantastiske tilbud på koste, nye med det seneste nylonbørster og brugte med lavt kilometertal. Jeg har heksekæder i lille, mellem og stor størrelse og den nye gigantstore. Til når I får gæster og til de helt store forbandelser. Jeg har træskeer, vortefjerner, sorte støller med knapper og naturligvis, hvilken heks kan falde i søvn om aftenen uden en sort kats miaven i øret. Nej, hvor er det yndigt. Tusind tak, de damer. Det er os, der takker her børsekære. Jeg sender regningen til den første. Au, sikke en sælger. Rup! Der er du. Venner og landsmænd, giv mig ørenlyd. Og nu er jeg i gang, så giv mig en hånd, så vi kan kaste de fremmede tilbage i havet. Tilbage i havet? Ja, for ingen skal os overfuse for at komme her og snuse om turist, rejsende eller søensmand. Hov, tag lige og vent lidt. Ryger han ud i det iskolde vand? Hvordan skal jeg dog takke dem for at have reddet vores liv, børstik her? Nå, jeg skriver det bare på regningen. Eller også kunne de måske give mig en del i overskud fra Drakespears glemte skuespil. Drakespears brev? Kom med det, skurk! Jeg er ikke en skurk her for nanden. Mit ry for at indgå ærlige handler er lige så stort som deres. Nå ja, det er sandt. Udmærket. Hvor meget? 50%. 50%? Der står jo faktisk i brevet, at det ikke er et særligt godt skuespil. Og hvad så? Det er en formue værd, bare fordi han har skrevet det. Jeg sagde onkel Joachim Marse. Nå, men du redder jo drengene, så 50% kan jeg vel godt gå med til. Fantastisk! Så tager vi ud og finder Drakespears slot i morgen tidlig. Velkommen, fremmede. Jeg er Snap, og det her er en skærsommer af en strøm. Selvfølgelig. Alle de spøgelser og hekse, vi har set, er figurer på Drakespears skuespil. Hør her, du. Vi vil bare finde vejen til Drakespears slot. Som I vil da. Følg den skumleste, dunkleste sti, indtil I kommer til Dumphamskoven, dumme ender. Der må der være en anden sti, vi kunne. Hvor blev han af? Det ved jeg ikke, men godt det samme. Nå, vi kan lige så godt begynde at gå. Før anden for anden. Så dumme I dødelige er. Se, onkel Joachim. Det er Dumphamskoven. Nu kommer træet hen imod os. De
nøje med dem. Ingen skal os overfuse, fuldkomme her snuse. Om turist eller sydsmand, ryger han ud i det iskolde vand. Undskyld. Men I skulle vel ikke være interesseret i et fantastisk tilbud på en kædesav? De træer synes vist ikke så godt om tilbuddet, Børstekær. Men skriv bare for en anden savværker op til 24 stykker af de små save. Med min sædvanlige rabat selvfølgelig. Drakespears slot er forladt. Lad os dele os. Så går det hurtigere. Lige et øjeblik, Børstekær. Hvis de nu finder skuespillet, hvordan kan jeg så vide, at de kan bare stikke af med det? Ja, men herr von And dog, nu kender de jo mit ry for ærlighed. Ja, det ved jeg godt, men en af drengene går med dem for at hjælpe til med at bære tasken. Det gør jeg, onkel Joachim. Fantastisk råb. Jeg kan måske selv blive bærsælger en skønne dag. Det er jo et stort teater. Det må være her, Drakespear opførte sine skuespil. Ja, men dessert har jeg så rent. Ingen støv og spillevægelser på resten af slottet. Det virker næsten som om det stadig er i brug. Se, onkel Joachim. Nej, det er jo stadig William Drakespear. I egen høje person. Nej, det virker næsten som om han vil trykke os i hånden. Kan I huske, hvad Drakespear skrev til sin mor? Hvis du vil læse det, skal du bare trykke mig i hånden. At købe eller ikke at købe? Det er spørgsmålet. Hold nu op med det pjat. Jeg tror, jeg har opklaret mysteriet. Vi skal simpelthen bare trykke Drakespear i hånden. Men før vi kan komme til det, må vi finde på noget, så vi kan hænge ned fra loftet. Hvis jeg ikke selv så det, vil jeg ikke tro det. Jamen, herr Drakespear. Det er mig en stor fornøjelse at hilse på dem. En hemmelig lem i gulvet? Det er Drakespears glemte skuespil. Vi fandt det, ja. Men vi fandt jer. Hvis det er et glemt skuespil af den store Drakespear, tilhører det os. Nixon, det er mit. Hvem er I originaler forresten? Vi er skuespillere. Efterkommere af Drakespears skuespillertrup. Drakespears sidste ønske var, at ingen skal os over. Ja, det ved jeg godt. Men det her ændrer sagen. Vi deler alle sammen fortjenesten. Det vil gøre storskribenten berømt igen. Vi kan godt bruge pengene, men skuespillet er det vigtigste. Min gode herre, hvad hedder det glemte skuespil? Det hedder... Von And. Jeg synes, det var en god idé at få dem til at spille Von And. Hvem ved? Måske handler det om mine gamle forfædre. Det ville sørge ved en ferie i familiehatten. Mormor Frederik blev af. Shh, det begynder nu. Det er historien om gamle von And, som snød og bedrog det ganske land. Jamen, hvad? Ak, von And, ham kendte jeg godt. Med gavmildhed var det småt. Ud! Har jeg noget rødt, og det er dig! Folks mening tager jeg ikke så nøje. Jeg har kun list og snyd for øje. Det er en komedie. Det er en tragedie. Og det var historien om gamle von And, som snød og bedrog det ganske land. Jeg frygter, min gode herre, at dette skuespil kan skade Drakespears gode ry. Hans gode ry? Og hvad så med mit gode ry?
Mit navn er tilfældigvis Fernand. Her, læg det bare tilbage i det hemmelige rum. Jeg forsikrer dem for, at ingen vil finde det igen. Det håber jeg sandelig også. Det er Frederik Børstekær! Børstekær, hvad er det, de gør? Det skuespil er en formue værd. Jeg kan ikke gå klip af denne handel. Efter ham, drenge! Vi løber den her vej. Frederik, kom tilbage! Kom tilbage! Der er han! Derhenne! Han springer! Frederik, lad være! Det er for farligt! Bliv der! Nej, du klarer den aldrig! Den risiko er værd at løbe for skuespillet. Det bliver mit livs største handel. Jamen, hvis du selv er et dårligt skuespil, vil folk føle sig snydt. Og hvis folk ikke stoler på dig, kan du aldrig mere sælge noget. Retrup. Men en hurtig fortællelse kan friste selv den bedste. Det er en fornemmelse, kender jeg godt, Børstekær. Værsgo her. Forestil jer alle Drakespears skuespil, undtagen Fernand naturligvis, opført på hans egen ø, at efterkommer hans egen skuespillertrup. Jeg arrangerer det hele. Reklame, transport. Vi bliver rige. Hvad siger I? Det er en aftale, vi går her. Og jeg ved lige, hvem der skal sælge billetter. Det var godt nok en fin salgstale, du gav mig, knægt. Nej, tror du, jeg har det, der skal til for at blive en god sælger? Hvis ikke, så skal jeg nok sælge det til dig, min dreng. Verden er en scene, og menneskene blot skuespillere. Og hvor er forestillingen?